Hej, jeg har nu fået samlet Gavin, og vil du vise jer, hvordan den ser ud, når den er skruet sammen, og så også hvad udstyr jeg har valgt at sætte på den. Selve rammen er opbygget i flere forskellige kulfiber frames. Det er rigtig smart, for skulle man være uheldig at styre, så har man ikke nødt at skifte hele kroppen ud, så kan man bare skifte de små stykker ud. Alle delene i kittet, de passer utrolig godt sammen. Der har ikke været det eneste sted, hvor jeg har måttet slive eller gøre noget, så det var rigtig lækkert. Alle de bevægelige dele, såsom rotorhoved og svorsplade og halegear og sådan noget, det kører bare suverænt godt. Det er virkelig markant bedre end andre helikopter, jeg har prøvet at samle. Motoren bliver en Scorpion 45-25 520 kW. Det er en rimelig kraftig motor, og jeg bruger den på et par af mine andre helikoptere. Og det er virkelig en stærk motor, så det skulle jeg selvfølgelig også have på den her. Gavin, den har et støtteleje i bunden, så jeg har måttet sætte en XL-aksel, altså en længere aksel i motoren, for den kan nå ned på lejet og støtte. Men den er klar til montering nu. ESC'en jeg har valgt at sætte på, det er også en Scorpion. Og det er også en jeg kender fra de andre helikopter jeg har, så jeg ved det er en god regulator. Governor lige, den fungerer fantastisk. Scorpion laver to versioner, en hvor den har BSC og en uden BSC. Den jeg har her, det er den der hedder Opto, det vil sige den er uden BSC. Jeg har så derfor sat en Gryphon BSC på, lavet direkte på stikket, som så leverer strøm til servoer og gyroer og det. Det er en rigtig fiks lille sag, og den kan klare op til 18 celler. Så den kan bruges til mange forskellige helikoptere og setup og hvad man nu har. Som gyro eller flybarless controller har jeg valgt at sætte en Spektrum AR7200 BX på. Det er faktisk en Beast X, bare med indbygget Spektrum motor. Det er også en jeg kender fra de andre helikoptere jeg har. Jeg bruger både den der og Beast X'en, men det er totalt samme gyro eller flybarless controller. Den er super nem at sætte op. Man klarer det hele fra dioderne der er på her, og så på den lille knap, der vælger man de forskellige menuer, og så er det ellers input fra pindene på senderen. Det er super nemt. Alle kan være med der, og den performer rigtig godt. Når man skal bruge den på større helikopter, så anbefaler de, at man sætter en satellit på. Der har jeg så købt der. Det er rigtig godt, for man øger rækkevidden noget, og dermed også sikkerheden. På helikopteren bruger jeg 2 styk 6-cellet 5000 mAh batterier. De bliver sat i serie, så de til sammen er på 12 celler. Det er vigtigt, når jeg kører med det setup, jeg gør med den kraftige motor, og det, at batterierne er på rimelig mange C, så de kan levere mange ampere. Ellers taber de hurtigt pusten. De Scorpion-pakker, jeg har, de kan levere kontinuerligt 65 C, så det er et rigeligt. På Gavin der ser de på sådan nogle kulfiberplader her. De bliver skubbet ind i rammen og sætter fast i et øje der, og så får de et par velcro-bånd rundt om, så de sætter super godt fast. Det er virkelig smart tænkt, og det er nemt og hurtigt at skifte, når man skal have andre pakker på. Rotorbladene jeg har valgt at sætte på er nogle 700 mm Gryphon blade. De er den lidt dyre ende af skalaen, men det er til gengæld også nogle rigtig gode blade. Finishen på dem er rigtig flot, og de kommer næsten 100% velafbalanceret fra fabrikken, så der skal ikke gøres noget ved dem. Halebladene jeg har sat på, det er nogle Align 105 mm jeg har liggende fra en anden helikopter.
Nu vil jeg lige lave lidt nærbillede af helikopteren. Jeg har nu sat det sidste elektronik på gavring, og den er flyveklar. Jeg vil nu prøve at fortælle lidt om, hvor jeg har placeret de forskellige dele henne. Gavringen er rigtig smart lavet. Ind igennem kroppen er der lavet ligesom en kanal, hvor man kan gemme ledningerne. Og det er det også heroppe under regulatoren. Ledningen fra ISC'en til modtageren, og ledningerne fra BSC'en til modtageren, har jeg så ført ind igennem her og kommer ud der, og så sidder modtageren heroppe under. Det samme her, de 3 ledninger, der går fra motoren til regulatoren, løber heroppe under og er rimelig godt gemt. Det passer rigtig fint. Regulatoren sætter den vejvendt, så de lange ledninger sidder her og ikke hænger af vejen. Sprospladen er en 120 graders, og servoerne sidder placeret, som man ser på de fleste moderne helikoptere i dag. I kittet der er fuldt af et servohorn, eller et rorhorn med til servoerne. Det er udformet ligesom et T. Jeg har så klippet de 2 af armene af, og så rundt det lidt, og så passer de perfekt på her. Afstanden passer med, at det skal sidde i det yderste hul, så trækstangen helt vinkelret på. Skulle man ikke kunne få det til at passe, så kan man løsne 4 skruer, og så kan man forskyde eller justere servoen ind, så det passer. Det var min plan fra start af, at vi har sat bistexen, eller AR7200BX op på her. Men kroppen er så smal, så den kan desværre ikke sætte her. Den normale bistexenhed er en lille smule smallere end den der spektrummodtager, så det kan desværre ikke lade sig gøre. Jeg har i stedet for placeret den heroppe under. Her ses bistexen nedefra. Den sidder på en medfølgende dobbeltklædt med skumklods. Det er nok sådan set at lade den sætte på det, men jeg har så givet den en strips rundt om, for at være helt sikker på, at den ikke ryger nogen steder. Satellitten til modtageren har jeg placeret her. Den sidder på en skumklods med dobbeltklædt tape. På modtageren, eller bistexen, er der også 2 små korte antenner på. Dem har jeg trukket ud, så de sidder på den anden side af kroppen. Satellitten er placeret, så antennerne er vandret her. Det vil sige, at på den anden side skal de være lodrette. Som jeg fortalte tidligere, så sætter batterierne på sådan en lille kulfiberplade. Det gør, at den er nem og hurtig at montere på kroppen. Den ser sådan ud. Den skal stikkes ind her, og så lige trykkes på plads her. Og så får den altid en velcro-bånd her. Og så ryger det ingen steder. Rigtig smart. Helikopteren er, som sagt, flyveklar. Jeg venter bare på regnen skal lægge sig, så skal jeg ud og prøve den. Der skal nok komme noget mere video, når jeg får fløjet lidt med den. Som den står i, der er det helt sikkert den bedste helikopter, jeg nogensinde har samlet. Alle delene passer bare suverænt godt sammen. Og ja, det tager ikke. Hvad tog det? 2,5 timer at samle den, så var den klar. Så skulle elektronikken så bare monteres.
selv nybegynder kan være med der. Man har ikke noget at have brugt sammen med andre helikopter før. Man kan godt gå lige på den der. Den er virkelig nemmere med at gøre. Og manøvren, den er virkelig veludført. Alt står detaljeret beskrevet, så der er slet ikke noget at tage fejl af der. Men det skal blive spændende at prøve den. Jeg glæder mig meget til det i hvert fald.